Hop, Morten. Har vi holdt det her? Eller? Måske kan man bare sige, hvad gør man med det. Morten, hop nu op på den. Gå hen til den, så jeg trækker ham der. Jeg tror på det. Morten, hvad? Ikke dunk derned, bare lige så stille. Bare hop. Nej. Ja, tag lige der, hvor brædet er i stykker. Jo. Morten, kom nu. Kom nu, Sally. Sjerne for helvede. Og så skal jeg lige komme op på den anden side, inden du hopper ned. Damn, du er naturtalent, Morten. Så var